Du får her et komfur med en stikkontakt på fronten og glaskeramisk kogeplade. Ovenrummet er selvrensende, og så får du lidt ekstra funktioner, som du vil sætte pris på i det daglige. Du får blandt andet en udtrækskinne og to udvidbare zoner. Komfuret her er ganske traditionelt. Al betjening foregår på fronten og foregår via drejeknapperne. Som på de lidt ældre Foss-komfurer, så har den her model også en stikkontakt på fronten, så du altid har et ledigt stik fri til en stavblender eller andet elektrisk køkkengrej, som du bruger til din madlavning. I bunden der har du et stort magasinskuffe, hvor du kan lægge de plader, du ikke lige bruger, eller f.eks. ekstra brædepander, du har stående. Kogepladen er som nævnt en glaskeramisk kogeplade. Du har mulighed for at ændre størrelsen på to af kogezonerne. Det giver dig en ret god fleksibilitet, da du kan ændre kogezonen til at passe til den grydestørrelse, hvad du har. På den måde får du den mest effektive opvarmning. Ovnen har en kapacitet på hele 74 liter, så du får et godt, stort, regulært ovnrum. Og der er plads til at lave mad i flere lag. Bagvæggen og siderne er beklædt med katalyse, som praktisk talt er selvrensende. Hver gang du bruger ovnen på over 200 grader, så vil belægningen brænde fedt og madrester af, og så skal du blot fjerne eventuelle rester i bunden af ovnrummet. Resten af ovnrummet er med almindelig emalje, som det skal altså rengøres på traditionel vis. Den ægte varmeluft i ovnen hjælper med at sørge for, at der er samme temperatur igennem hele ovnrummet, så du får et ensartet resultat på alt, hvad du sætter i ovnen på samme tid. Derudover har den de fleste traditionelle programmer, som f.eks. tærte, pizza, funktion, kraftig bruning, program til tørring af frugt og grønt og selvfølgelig et optøningsprogram. Der medfølger udtræk i et niveau, og det giver dig en god fleksibilitet for dig, så du kan have begge dine hænder fri til at røre i dine retter. Komfuret ligger i energiklasse A, hvilket er rigtig fint, når den nu har et så stort ovnrum, som den har. Og komfuret overholder standardmålene i bredden og dybden, og den kan justeres i højden fra 85 til 93,9 cm i højden. Husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.